I den her video vil jeg prøve at give nogle eksempler på at bruge de formler her, som jo gælder, når man skal lægge henholdsvis procent til tal eller trække procent fra tal. Lad os først se på et eksempel med en vare, som koster 250 kr., men så stiger med 8%. Hvad er så prisen efter den her stigning? Og hvis vi ser på formlen her, så K0 er jo startværdien, K1 er slutværdien, og R hænger sammen med, hvor mange procent, som varen stiger eller falder med, hvis det var herovre. Så vi kan simpelthen sætte ind her, K1, prisen efter, kender vi ikke, men vi kender godt K0, det var nemlig 250 til at starte med. Og vækstraten her, da det er 8%, så må den være 0,08. Så det her, det er altså 250 gange. Parentesen her, 1 plus 0,08, det giver 1,08. Og hvis vi udregner det her, 250 gange 1,08, så får man 270. Så varen koster altså 270 kr. Efter stigningen på 8%. Lad os som et andet eksempel se på en anden vare, som koster 600 kr., men falder med 11%. Så hvad koster den vare efter prisfaldet? Igen kender vi K0 som 600 kr., men vi kender ikke prisen efter. Da der er tale om et fald her, så skal vi altså have fat i den her formel over. 1 minus og 11% skrevet som vækstrate, det må være 0,11. Så det her, det giver altså 600 gange 1 minus 0,11, det er 0,89. Og hvis vi prøver at indtaste det, 600 gange 0,89, så giver det altså 534. Hvilket betyder, at den her vare efter prisfald på 11% er nede og koste 534 kr. Lad os nu som et tredje eksempel se på et hus, som er steget 20% i værdi, og nu koster 1,8 millioner. Men hvad kostede det før? I det her tilfælde, der er der igen tale om, at der er sket en prisstigning, så vi skal have fat i den her formel. Men sagen er, at vi kender ikke værdien før, vi ved værdien nu. Så med andre ord, vi kender, at K1 er 1,8 millioner. Så 1,8 millioner er lige med K0, som vi ikke kender, gange med fremskrivningsfaktor, som er 1 plus, og de 20% er jo 0,20. Så her har vi altså en ligning, hvor vi skal finde K0. Så den prøver vi lige at løse. På højre siden reducerer vi lige og ser, at her står jo sådan set K0 gange med parentesen, det giver jo 1,20. Og for at isolere K0 her, så dividerer vi igennem med 1,20 her, så vi får 1,8 divideret med 1,20 lige med K0. Og hvis vi prøver at indtaste 1,8 divideret med 1,20, det giver 1,5. Så det vil sige, K0 det er 1,5 millioner. Så det var altså husets oprindelige værdi før stigningen. På tilsvarende måde kan vi prøve at kigge på, hvor der taler om et fald. Det kunne fx være en aktie, som er faldet 35% i værdi, og er nu nede at være 520 kr. Værd. Men hvad var aktiens værdi før faldet? Og igen, så kender vi godt værdien efter. Altså K1, den er 520. Men værdien før kender vi ikke, altså K0. Og da der er tale om en fald, så må det være den her form, hvor vi siger 1 minus R. Og R er i det her tilfælde 0,35, da der er tale om 35%. Og igen er der tale om en ligning, ligesom før, hvor vi skal finde K0. Så den løser vi. På venstre side står der stadig 520, og vi reducerer på højre siden og ser, at parentesen, hvis vi udregner 1 minus 0,35, så giver det jo 0,65.
Og for at isolere K0 herover, så dividerer vi altså igennem med de her 0,65 og får 520 divideret med 0,65 i med K0, og taster vi det ind, så får vi 520 divideret med 0,65. Det giver 800 kroner. Så 800 lige K0 igen. K0 er altså 800 kroner. Så aktien var altså oprindeligt 800 kroner værd, men er nu efter at være faldet 35% ned og være 520 kroner værd. Man kunne selvfølgelig også kigge på, hvis man skulle udregne med hvor mange procent et tal er vokset med. For eksempel kunne man se på en kommune, hvor indbyggertallet er vokset fra oprindeligt at være 36.000 til nu at være 45.000. Så med hvor mange procent er indbyggertallet vokset? I det her tilfælde, der kender man jo både K1 og K0, altså værdien efter og værdien før. Fordi der er nu efter 45.000, og oprindeligt var der 36.000. Men man ved ikke med, hvor mange procent af tallet er vokset. Og det er det, vi skal finde. Vi skal med andre ord finde R i formlen her. Så det handler om at løse den her ligning og isolere R. Så det første, man kunne gøre, det var at dividere igennem med de 36.000 her. Så får man, at 45 divideret med 36.000. Det er lige med, at tilbage på højre siden står der nu faktoren 1 plus R, altså fremskrivningsfaktoren. Her kunne vi måske lige tage en mellemregning og se, at 45.000 divideret med 36.000, det giver 1,25. Så tallet på venstre side er altså 1,25. Det er sådan set fremskrivningsfaktoren 1 plus R. Så for at finde R her, så trækker vi 1 fra på begge sider, og herover får vi så 1,25 minus 1, det giver 0,25 i med R. Så det vil altså sige, at indbyggertallet er vokset med 25%. Som et sidste eksempel, så kan vi prøve at kigge på, hvor der taler om et procentfald. Det kunne være, at i en anden kommune, så var indbyggertallet faldet fra oprindeligt at være 160.000 personer til nu at være 112.000. Men hvor stort er procentfaldet? Igen kender man både værdierne før og efter, men kender ikke procenttallet. Da der er tale om et fald, så er værdien efter jo den mindste nu, i det her tilfælde altså 112.000, og værdien før er 160.000. Og da der er tale om et fald, så er det jo, at fremskrivningsfaktoren er 1 minus R, og vi kender ikke R. Så igen handler det om, ligesom før, at løse en ligning og finde vækstraten R her. Og det foregår ikke på samme måde som før, at man starter med at dividere igennem, i det her tilfælde 160.000, og får på venstre side står 112.000 divideret med 160.000, og på højre side står der kun 1 minus R tilbage, som jo faktisk er det, vi kunne kalde fremskrivningsfaktoren. Igen kunne vi lige prøve en mellemregning. 112.000 divideret med 160.000, det giver 0,7, så på venstre side står der altså 0,7 her, og på højre side 1 minus R. Så igen, spørgsmålet er, hvad er R? Vi kan formelt isolere den ved at først at lægge R til på begge sider her. Så står der R plus 0,7 på venstre side. Og da vi lægger R til på højre side, så står der kun 1 tilbage. Og nu kan vi trække 0,7 fra, for at R er lige med 1 minus 0,7, som er 0,3. Så vækstraten er altså i det her tilfælde 0,3, hvilket betyder, at der er tale om et fald på 30%. Og det var sådan set alle eksempler på at bruge formlerne her. Tak fordi I kiggede med.